Hej og velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. I dag skal vi prøve noget lidt anderledes. Jeg har i hvert fald ikke prøvet det her før. Det er en form for mad med Husum, hvor jeg i dag vil lave popcorn. Hold kæft, hvor er det kedeligt sagt, Alexander. Det gider vi ikke. Vi gider ikke bare se popcorn. Fint nok. Nu bliver det seriøst. Nu tager vi trøjen af. Sådan. Ej, det er bare varmt. Slap af. Alexander, for helvede. Popcorn. Det kan jeg skulle da lave, mand. Det er bare at tage sådan en færdig pakke. Her. Smæk ind i mikrobølgeovnen. Og så vente 3 minutter, og så er du popcorn. Ej, for vi skal lave 4 forskellige typer popcorn i dag, som jeg håber smager godt. Jeg har aldrig nogensinde lavet det her før. Jeg har ingen opskrifter på det, så det skal nok blive rigtig godt. Det er også nogen, I kan lave derhjemme, selvom jeg bruger den her smarte, smarte maskine. Så kan jeg også prøve at lave det i en gryde. Den første type popcorn, vi skal lave, er altså smørpopcorn. Jeg ved, det er noget, man spiser rigtig, rigtig mange steder i verden. Men jeg har aldrig nogensinde fået det, og nu skal det prøves. Og smøret, vi bruger, er ikke sponsoreret, men det kommer fra Lurbak. Lur mig, om det ikke er en pakke. Smør. Yep. Den næste type popcorn har jeg hørt, at man spiser i Australien. Og det synes jeg, det er sjovt. Haha, man fandt griner det dernede. Har har. Ja, whatever. Det er flormelis popcorn, som vi skal lave i dag. Så skal vi også prøve at lave kakao popcorn. Aldrig smagt det før. Og nu ved I nok godt, at jeg har lavet en hot sauce challenge video. Og det jeg tænker, vi skal gøre, er, at vi skal lave en hot sauce popcorn video. Kan I fornemme, at det bliver en lang video? Det kan jeg også. Så lad os sætte os tilbage og hygge os. Bortset fra, at det er mig, der skal lave noget. Vi kommer i gang nu. Men lad os starte ud med at lave helt normale smørpopcorn. Til smørpopcornet, der skal vi bruge salt, popcorn, kerner og smør. Eventuelt en TSG. Lad os bare fortælle den her, mand. Det, jeg tænker, vi gør først, det er, at vi får i hvert fald smøren i den her. Smør, mere smør, mere smør. Så putter vi salt i. Mere salt. Og så putter vi bare nogle popcornskerner i. Og så venter vi. Så venter vi bare popknoren. Poppes. Pokkenedes. Pokkenedes. Poppedes. Poppedes. Sådan, mand. Det er klart en god ting i ventetiden er altid bare at tage et billede til Snapchat. Maja Bay. Kom så. Kom så. You kom så. You kom. Ja. Den kommer nu, så det er fint nok. Ah, popper lopper. Au! Lad os lige smage dem. Fuck, de er gode. Hvad? Jeg kan godt lade være med at spise dem. Dem to skal når vi går videre lige om lidt. Lad os gå videre til nummer 2, som er flormelis popcorn. Og her der tænker jeg faktisk, at vi kan sagtens gå med de her smørpopcorn. Hvis I ikke vidste, så har jeg en faste, der bor i Australien. Og dernede der ved jeg, at de laver flormelis popcorn. Så lad os prøve det. Det er faktisk godt. Det er sådan sødt og saltet på samme tid. Smørpopcornene, dem giver jeg altså 5 ud af 5 husumtommeltotter. Dem her, de smager godt, men de bliver også lidt glamme lidt hurtigt. Så flormelis popcornene giver vi altså kun 3 ud af 5. Lad os prøve at sætte med noget nyt. Så lad os lave nogle kakao popcorn. Jeg tænker, vi bruger smør nu. Så skal vi bruge sukker. Så lad os prøve igen at gå lidt over lidt med det smør her. Og så uden at vide, hvad vi gør med kakaoen, så putter vi den altså bare ned i. Lidt meget sukker. Go, go, go. Puha, det lugter. Som en klog kvinde sagde så meget engang. Ikke skid, hvor du spiser, eller... Ja, bare rod op, efter du er færdig, okay? Imens vi prøver på at lave de her kakaopopcorn, så vil jeg fortælle jer, at jeg gerne vil give jer nogle huser meget godt. Det er simpelthen fordi, jeg synes, I klarer det mega fedt. Du er bare god. Det, du skal gøre for at make a konkurrence som den her, det er at skrive ned i kommentarerne, hvad du synes om den her video. Og så i næste video, der finder jeg venner af de her armbånd, som jeg kontakter. Det, altså, der sker et eller andet nu. Nej! Hvor er det ulækkert! Hvor er det ulækkert, mand! Åh, oh, hvad ser det klamt ud? Hvor er det ulækkert, mand! Det er meget klistret. Kom ud. Jeg tror sgu, det bliver brændt. Jeg er godt nok ked af det. Men lad os prøve at smage det. Altså, det kan jo ikke være værre, end det ser ud. Det håber jeg i hvert fald ikke, for det ligner sgu noget, som er kommet ud af en... Ja. Skål! Ej, det går. Det gik sgu ikke. Det er brændt. Kakaopopcorn får altså kun 1 ud af 5. Den kan man ikke lige med, ikke? Nej. Hvor tit har man popcorn i klumper? Aldrig. Nu skal vi til den sidste. Og den her, den er lidt spændt på. For det er altså vores hot sauce challenge. Og til det, tænker jeg bare, at vi igen bruger smør og salt. Så lad os prøve. Man har ikke flere popcorn tilbage. Smøret i. Og der kommer altså bare en røvfuld salt i, kan jeg godt love jer for. Og så det sidste, vi skal i. Hot sauce. Vi tager den tredje stærkeste. Det er altså også ghost pepper. Det hele skal vi bare i. Vi har altså vores lille ghost pepper chili nu. Den er næsten tom, så der er virkelig, virkelig meget af det her i. Har man bare mamsen op? Giv dem godt med pommesen ned. Ja, tak.
Jeg ved ikke, om I tror på det her, men det er faktisk stærkt fra i luft. Det sidder i mine lunger lige nu, og det er virkelig, virkelig, virkelig stærkt det her. Jeg kan virkelig fornemme det. Jeg undskylder meget, hvis jeg er ude af fokus her til sidst. Men lad os nu prøve at smage dem, og så se, hvordan det er. Fuck, de er stærke! Nej, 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 hold da kæft! De smager faktisk okay. Nej, nej, det er sgu ikke. Nej. Det var ikke meningen, at jeg ville lave nogen, som virkelig, virkelig var stærke. Men det fik jeg altså gjort. Dem her, dem giver vi 4 ud af 5. Det var faktisk de ting, jeg ville lave for jer i dag. Jeg håber, I kunne lide det her. Det var lidt anderledes i forhold til, hvad jeg plejer at lave. De brænder dem der. Det er lidt sjovt. Det gilder lidt. Det er lidt. Men hvis I gerne vil have mere af det her, så må I meget gerne like. Og husk, hvis I gerne vil have et armbånd, så kommenter, hvis I synes om videoen. Men det sagt, så husk at se sidste video. Det var en prank video på Vrå. Og udover det, så tusind tak, fordi I så med i den her video. Vi ses i næste video. Hej.